Sammen Risk her. Jeg har taget lidt forskud på vinterferien, som I sjovt nok kan se. Det er sådan, at jeg kan være med den 24. her i februar, hvor jeg skal over til Lenovos e-sport camp, som selvfølgelig er afholdt af Sørby e-sport. Det koster 50 kroner per dag, der både en i uge 7 og en i uge 8, hvor jeg selvfølgelig er med. Og der er simpelthen en masse undervisning af Sørby e-sports undervisere. Og så kan I også komme ind og høre på noget, der jeg har at fortælle. Jeg håber, I vil sign up. Det lyder som et fedt projekt, og vi ses den 24.